Theis, du får lige sådan en mikrofon på, så vi kan høre, hvad du siger. Det her, det har ikke en skid med fjerkræ at gøre. Det her, det har aldrig set skyggen af en fugl. Hvad? Og de store firmaer, som sidder og laver det der, de slipper afsted med det, fordi de har reklamer i tv, ikke? Hvor mange procent fjerkræ tror du, der er i den der? 10%. 20? 4. Kom. De glemmer ligesom at katte, ikke? De er lidt mere end... Kom. Kæledyr. De mennesker, som sidder i de firmaer der, de er fucking scum of the earth. Hvorfor køber du det så? Hun vil jo ikke spise andet, eller? Vil du vel? Kan du sige nej til sådan et ansigt der? Sådan skal. Ja, men så er vi. Vi kører. Den kører. Værsgo, Theis. Ja, bare kør. Jeg hedder Theis August Johansson. Jeg er 22 år gammel. Jeg læser IT og filosofi. Jeg bor på Vesterbro med Artemis, pigen i mit liv. Og hvad med din fritid? I min fritid, der slår jeg folk ned. Theis, vil du ikke prøve at fortælle med dine egne ord, hvorfor det er, at du gør det her? Der er en bestemt følelse af overmenneskelighed, når du står med næven hævet over et andet menneskes ansigt. Så du kan opnå, når du har fuld magt over, om han kommer til at gå eller kravle væk. Det er bevidstheden om, hvor lidt der skal til for at knække en næse og bryde de facader, folk går rundt med. Og det øjeblik, du slår, der er ren ærlighed i offerets øjne. Der er du Gud. I det øjeblik. Kan du hjælpe mig med den her, når den ligesom har hoppet af? Og det er bare, jeg ved ikke, ja, det er bare lige der. Jeg ved ikke så meget om cykle. Det er også derfor, du laver den her film, ikke? Fordi det går dybt i os begge to. Ikke? Sådan set i alle mennesker. Jamen, tror du ikke, nu for eksempel de her mennesker, som du så skader, de er jo faktisk, tænker du på, at de faktisk er helt uskyldige? Jeg slår ikke nogen ihjel. Jeg bruger altid næverne. Og jeg vælger altid nogen på min egen størrelse. Kører vi, eller hvad? Ja, vi er optaget nu. Ja. Lige 2 sekunder, Thomas, jeg skal lige tænke. Så hvordan vil du have det med, at der er nogen, der banker din kat? Hvis der kommer nogen, der banker min kat? Jeg tager det med, der er lyd på. Okay. Godt. Ja, så kører vi. Okay. Er det et kamera, du har der? Fordi at, hvad bruger du kamera til? Det er sådan en slags log på. Så jeg ligesom kan evaluere og dokumentere det, jeg laver, ikke? Fedt. Jeg tænker bare lige hurtigt. Theis på 2 sekunder. Thomas, vi låner dit kamera, og så laver vi nogle sindssygt gode billeder med det. Ja, det kunne være super fede billeder. Ja, ikke? Jo, helt sikkert. Og det er sådan en GoPro? Nej. Nej. Benjamin, nej, det er fint. Vi kører her. Godt. Gør vi? Så synes jeg, at vi kører nu. Værsgo. Okay. Det er super. Vi kører. Undskyld, har du ild?
Jeg har mistet min lighter. Shit, han er stor. Tak. Benjamin, det er noget lort, det der. Jeg kan næsten ikke se, hvad han laver. Så går vi tættere på. Nu! Nej. Men er der så nogen kvinder i dit liv, Thijs? Jeg spørger, fordi jeg vil gerne have sådan... Der er Artemis. Pigen i mit liv, ikke? Jeg ved ikke rigtigt med våben. Det er ikke noget, som jeg Nej, men plejer. det er fordi, vi har haft svært ved at få det ind, altså på kameraet. Og vi vil gerne have nogle rigtig gode billeder, således at budskabet det går bedre igennem. Altså, for lige 2 sekunder, Thomas. Således at budskabet det går bedre igennem. Og for at få budskabet bedre, for at folk de kan forstå det budskab, så er det vigtigt, at det hele bliver sådan en lille smule mere grafisk. Benjamin, du kan sgu da ikke give ham et bat. Hvad fanden er det for noget? Bat er sgu da sindssygt farligt. Du har selv sagt, at det var svært at få billeder på lang afstand, ikke? Ja, men så må vi sætte noget lys eller gøre et eller andet. Vi kan sgu da ikke... Hey, der kommer ind. Tilly stille. Tilly stille. Ja. Nej, det er ikke. Hvad er der galt? Undskyld. Men er det fordi, du ikke slår på billeder? Lad os få det overstået. Kom. Og man skal være ordentlig mod sine børn. Og man skal give dem masser af omsorg. Hey. Så de ved, hvad de skal gøre. Så de opfører sig ordentligt. Og så de Hvad laver du? er gode børn. Så de bliver gode børn. Hvad laver så du? man, Hey! Fuck, kom, lus. Kom. Hvor fanden bliver han af, altså? Det ved jeg ikke, men det der han gjorde med hende dame der, det er fandme for creepy. Men jeg tror, han er lidt mere fucked up, end vi lige går øjne med. Altså, Thomas, slap nu af. Han er voldspsykopat, han slår folk ned. Altså, og så bliver du nervøs over, at han måske sådan taler med en bevidstløs kvinde. Altså, jeg tænker, det er sgu da meget, sådan, måske meget normalt for sådan en syg person som ham. Han er jo som skabt til at være på tv, ikke? Ja. Hej, der var du jo. Vi har let efter dig. Nå? Ja. Skal vi ikke sige, det er din tur nu? Hvad fanden snakker du om? Det er din tur til at få battet. Så kan du slå nogen ned, ikke? Altså, gider du ikke godt lade være? Thijs, prøv at fortælle, hvordan du vælger dine ofre. Det er ikke som sådan noget, jeg gør. Det er nok mere noget med at tage den første og den bedste. Altså, et overfald, det er jo noget, man går og varmer op til. Hele dagen. Så når man først er derude, så er det sådan set ligegyldigt, om det er den ene eller den anden. En gang imellem dog. En sjælden gang imellem. Der er der nogen, som rigtig har fortjent det.